boret op i tagrørene. I kan se, hvordan den har mast sig en vej her. Det har vi allerede det første tegn på bæveren. Og herover et større træ, der er væltet. Et rimelig stor elle. Et elletræ. Er der mere? Nej. Kun de grene herovre. Jeg har nu krydset åen, og her kan vi også se, at bæveren er i gevaldig gang med at fælde træer. Der ligger 3 store træer her, som er fældet lige ved siden af hinanden.